Katrine Møller, Frederiksborg Byskole. I vinder 5-0. Du scorer 3 mål. Og så skal jeg lige høre, er du højreben eller venstreben? Fordi at for mig ser det ud som om, du sparker lige godt med begge ben. Ja, jeg er højreben. Og du laver 2 med venstre i dag? Ja. Hvordan kan det være, at du lige sparker med venstre? Er det bare fordi, den ligger til det, eller er det noget, der øver dig med? Den ligger nok bare til venstre, så er det nemt bare placeret. Du forsøgte dig en masse gange i starten af kampen at komme igennem det kompakte Sorø-forsvar. Det lykkedes ikke rigtigt. I knoklede rundt ind på midten, men I brugte ikke jeres fløje. Hvordan kan det være? Nej, det ved jeg ikke. Vi havde nok bare lidt svært ved at spille den ud på fløjen, når de stod så mange ind på midten, og så manglede vi lidt løb. Men ja, vi prøvede lidt. Du tog en masse ansvar. Var det fordi, at Sofie hun ikke var med i dag i første halvleg? Ja, der var en masse skade til sådan os. Jeg blev nok nødt til at tage lidt mere ansvar, end vi plejer. Det gjorde du godt. Ja. Det kunne man rigtigt sige, at det var virkelig dig, der tog dirigentstokken derinde foran. Og så var det jo rimelig nok, at det også var dig, der fik lov at score det første mål. Ja. Er du vant til at score mange mål? Ikke så meget. Lidt. Du er mest i oplæggerens rolle? Ja. Hvad så videre frem i turneringen? Hvad forestiller du dig der? Nu skal I semifinalen jo. Ja, jeg håber, vi vinder, og så går til finalen, og så bare blive ved med at kæmpe, tror jeg. Tak skal du have. Held og lykke frem i turneringen. Tak.